Velkommen til TV8 i dag om det nye parti, Danmark har fået, nemlig Alternativet. Der er masser af partier i Danmark, men det er de færreste, der får samlet alle underskrifterne, og det lykkedes for Alternativet. Og i mine øjne er det desværre lykkedes det for Alternativet. For deres egen skyld. fordi de når ganske enkelt ikke inden valget at blive etableret som parti. Det tror jeg i hvert fald ikke. Et parti skal i dag have en kæmpe organisation bag sig. Der er folk, der skal hænge plakater op og meget andet. Det er bare det praktiske arbejde. Men der skal også være en erfaren organisation, som kan holde tosserne ude. Det ved vi jo altså, at de også nogle gange kommer. Et godt eksempel på det er jo Claus Risk Jeg kalder ham absolut ikke en tosse. Men i øjeblikket, der kæmper han for at komme ind i alternativet. Og hele den presse, der kommer på det faktum, at han godt kunne tænke sig at stille op for alternativet, den er usund for partiet. Fordi partiet skal jo nu finde rod. Og før man finder rod, så råder man. Og det gør partiet selvfølgelig, for det er helt nyt. Der er folk, som sikkert gerne vil have Klaus Risk her. Der er også folk, der siger, at han overhovedet ikke vil kunne komme ind, og man kan blive ekskluderet og meget andet. Men der skal partiet jo så finde ud af, ekskluderer vi? Er vi et parti, der ekskluderer? Er vi et parti, der gerne vil have en ny politik, hvor der er plads til alle? Bare ikke de kendte åbenbart. Hvis man er kendt, så kan man ikke komme ind. Der er masser af ting og sager, som skal afprøves og gennemtænkes og i den grad være klar til et valg. Og det kommer det ikke til at lykkes for dem, tror jeg. Når først valgkampen for alvor går i gang, så vil der ske det samme, som der skete for ny alliance. Ny Alliance kom jo frem på en helt anden måde end Alternativet. Man må sige, at de fik en ordentlig optur. Jeg var ordentligt købet med i den første tid. Nasser Carter, Gitte Seberg og Anders Samuelsen gik sammen om at skabe noget nyt, og de gjorde faktisk det samme som Alternativet. De sagde, vi er ikke klar med vores politik, ikke fuldstændig, det skal vi lige have snakket om, og vi laver nogle grupper, og vi skal have fundet ud af med medlemmerne, hvor vi står, men vi vil noget andet. Og det ville danskerne også. Jeg tror, de lå på 18-20 mandater, eller det var helt vildt lige i starten i målingerne. Men der var så mange ting, de ikke var klar på, der var så mange ting, de ikke havde helt fundet ud af. Blandt andet kom Leif Mikkelsen jo altså ind i spil, øh, som var en god gammel organisatorisk øh, kæmpe, og det var der slet ingen tvivl om, at det var en god idé at få en god organisator ind, men han ville noget andet end i hvert fald de Seberg og Nasser Kader. Han ville en mere liberal tanke, og det ville Anders Samuelsen også, nærmest ultraliberal tanke. Og det gjorde, at hele projektet øh, under valgkampen øh, krakelerede fuldstændig. Det var ikke Nasser Kaders skyld, som mange ellers vil gøre det til. Han levede i en forfærdelig forfærdelig valgkamp, hvor der blev stillet spørgsmål om ting, de ikke havde fået tænkt over endnu. Hvor han skulle være leder af et parti, der ikke var et parti endnu. Det var så mærkeligt at opleve hele den periode og se alt krakelere og medlemmerne stritede også i alle retninger. Nogen havde meldt sig ind, fordi de havde fået nok af venstre, nogen havde meldt sig ind, fordi de havde fået nok af socialdemokraterne, men de havde jo altså stadigvæk deres ståsted med sig ind, og derfor blev det en forfærdelig kamp mellem medlemmer og de forskellige foreninger og til sidst brød det hele jo fuldstændig sammen. Jeg tror selvfølgelig også ud af det, og så gjorde jeg den kæmpe store fejl, at jeg gik med i endnu et politisk projekt. Det skulle jeg aldrig have gjort. Det var det næste, som, som er her. Det hedder Borgerlig Centrum. Det var sammen med den mand, I ser på billedet der, Simon Mine Amnesbøl, som øh, gerne ville skabe noget nyt. Og vi var faktisk en kæmpe gruppe af forskellige mennesker helt. Og vi vidste, at vi skulle være forskellige helt ud fra SF og helt over til, til Dansk Folkeparti, som gik sammen om at prøve at skabe noget nyt. Og vi kæmpede også en brav kamp indtil hele projektet også faldt. Og det gjorde det også, fordi at man også der havde en organisation, der måske ikke var stærk nok, og den var slet ikke stærk nok til, at man kunne sikre sig et valg. Og hvis der var noget, den mand der ikke havde lyst til, så var det at komme ud af Folketinget og miste sit gode job, og derfor fandt han sammen med en Ny Alliance, øh, som han ellers øh, øh, havde sagt så meget grimt om. Men, men fred være med det. Øh, det er fortid, og alt er godt, men det viser alt sammen, du må meget gerne skifte billedet, det vil være rigtig rart, men det viser i hvert fald, at Folketinget her, det er et svært sted at komme ind. Det er også for svært i mine øjne. Der er en spærgrænse på 2%, man skal, over, man skal igennem. Der er en masse underskrifter, der skal samles. Alt, alt, for mange på en meget, meget besværlig måde med porto frem og tilbage. Og jeg ved ikke hvad, du skal godkendes her og der og alle vegne. Så et folketing, det kan vi nærmest ikke kalde det. Det kræves rigtig, rigtig mange penge for at kunne stille op til folketinget. Alene portoen, der skal til frem og tilbage for at sende breve, er ekstremt og det betyder, at vi har et folketing, hvor der sidder nogle politikere, og de har selvfølgelig sørget for at lave en valglov, der gør, at det er meget, meget svært for nye at komme ind. Og når nogle nye gerne vil ind, så taler vi stemmespil, fordi det kan være, at de slet ikke kommer over en spærregrænse, og derfor så vil en stemme på alternativet måske være stemmespil. Det er i hvert fald det, vi er ind i. på den ene side synes jeg absolut ikke, det er i orden, at det er så svært at komme ind i Folketinget. Hvis folk vil stemme på dem, så er det jo fint. Og derfor er jeg meget, meget glad for at se Alternativet. Jeg er glad for at se alle nye partier. Jeg synes, det er spændende, når der kommer nogle nye, som måske tænker på nye måder. Det, der ikke er spændende, det er, at de kommer så tæt på valget, og at de simpelthen ikke er klar med en politik. At de ikke præcis ved, hvor det er, de vil gå hen. At de ikke præcis ved, hvem det er, de vil hugge stemmer fra. Man kan ikke engang rigtig vide, hvor stemmespillet vil opstå. Man har en fornemmelse af, at det er over i den røde blok, men de er jo også lidt liberale i noget tankegang. Og det eneste, de egentlig er kommet for alvor frem med, det er, at de vil noget andet. Vi ved så ikke helt hvad. Og det er ikke nok, når valgkampen går i gang. Derfor tror jeg ikke, de bliver valgt ind. Og når de så ikke bliver valgt ind, så skal alternativet i gang med at samle underskrifter endnu en gang. Fordi de gælder ikke to gange. De har samlet underskrifter nu. De bliver brugt til valget. Og hvis ikke de kommer ind, så skal de samle 22.000 nye. Og der skal man bare huske, at første gang, der er der en gejst og en stemning, og vi kan det her, vi skal det her. Anden gang efter et valg, når man har tabt, så er der ikke de samme kræfter til at samle stemmer. Underskrifter. Og derfor, hvis jeg var Uffe så ville jeg sige, at vi stiller ikke op den her gang. Det sagde vi faktisk også i Borgerlige Centrum. Vi stiller ikke op næste gang. Vi vil være meget mere sikre i vores sag, før vi stiller op til et folketingsvalg. Det tror jeg er den rigtige vej. Jeg tror det er vejen, man skal vælge, hvis man er i alternativet. For så tror jeg faktisk på jer om fire år.